It's a double rainbow all the way. Jolly bit me. Tissues have souls. Leave Benny alone. Good morning, guys. Bless your face. Hey, beard lovers. Hey, everyone. Welcome to my video about films that I'm looking forward to in 2012. I have a lot of ground to cover, so I better get right. De videoer, jeg laver på YouTube, jeg tror, at der er mange, der vil kalde dem for vlogs eller vlogs, som de bliver kaldt på engelsk, fordi det er egentlig bare en visuel udgave af en blog, hvor jeg kan snakke lidt om ja, hvad som helst. Altså et eller andet, som jeg har oplevet, eller jeg kan diskutere et emne, som jeg synes, der er interessant, men samtidig så prøver jeg at gøre det underholdende for folk at kigge på. Man starter altså småt ud, hvor man har de der 10-12 mennesker, der følger efter en, og man tænker, hvordan fanden slår man igennem? Altså, hvordan kan jeg komme ud til mit publikum? Fordi det var sådan før Facebook, der var MySpace dengang, men det var kun til folk, der ville høre musik jo. Der var ikke rigtig noget til YouTube, og Twitter var heller ikke kommet, så kunne heller ikke bare dele der jo. Så der skulle man selv ud på YouTube og finde folk og sige, hey, jeg har noget her, og så prøver man at lave respons til hinanden, og du havde kun 10 minutter. I love the poem. Discussing in my video is like what I want things to be from my own perspective. I want people only to mind what is the content of what you're discussing, rather than how. Man kan så spørge sig selv om, hvor pokker det kan være, at vi er villige til at lægge vores privathed ud til noget globalt, hvor hele verden kan følge med i det. Det er svært at svare på, men jeg tror bestemt, at en af grundene, det er noget mere kulturhistorisk, hvor vi i de sidste årtier er blevet det, der hedder et bekendende samfund. Altså det man før i tiden gik i det stille med at holde skjult og privat, måske allerhøjst fortalte til en skriftefar eller en psykolog, det ryger man nu i et talkshow med, eller i et reality show, eller i det mindste, så skriver man det på Facebook. Så det er der altså kommet en trang til offentliggørelse af det, der egentlig er privat. Like a rocket, now you can't stop it. Chad and Steve wrote a song. You can post a video and you can be a star. Everyone will. Jeg vil sige, det er svært at sige, hvorfor jeg egentlig begyndte. Jeg tror vel bare, at det var fordi, jeg havde set alle de her mennesker her lave deres egen videoer, og jeg synes, at det så interessant ud, og det kunne jeg da godt tænke mig at være med til. Men hvad der lige fik mig til at tænde kameraet den allerførste gang og tale ind i det kamera og uploade det på internettet, det ved jeg faktisk ikke. Jeg var vel ung og dum og synes, at det var spændende. Og det er det jo sådan set også. Jeg snakker primært om religion og mine holdninger og politik, og jeg laver nogle videoer om spil en gang imellem. Og det er ikke noget, der rigtig interesserer mine forældre eller min familie som det hele. Men så jeg har også venner, som synes, det er interessant, og så går de ind og kigger på dem og lægger en kommentar på Facebook til det eller lignende. Så nogle gange kommer der også lidt kontroverser, hvor folk bliver lidt såret over de ting, jeg siger, fordi at de tager det meget personligt. Hvis jeg laver sådan en slags case om en situation, hvis jeg har haft en samtale med en person, så vil jeg gerne sådan pinke den ud til folk. Alle kreative udfoldelser, jeg tror, det bliver inspireret af bare oplevelser, som du har, og det er det fuldstændig samme med YouTube-videoer. Hvis jeg har en eller anden speciel oplevelse, som jeg synes kunne være interessant at snakke om, så tænker jeg straks, okay, det her er en idé til en YouTube-video. Og altså ofte så bliver det ikke til noget, fordi så viser det sig, at det ikke dur, men idéerne og inspirationen er der. Og det, altså, det kan være alt fra ja, det her, at jeg mødes med nogen og skulle fortsætte et interview, eller at jeg er ude at rejse, eller at jeg er biografen, eller at jeg ser en eller anden god film, som jeg synes kunne være sjov at lave en parodi på. Så ja, egentlig bare alt. Okay, it's movie time. Det er nu lidt som om på YouTube, hvor vi lægger noget op, at der er der det større arbejde at lægge en film op, et videoklip op, end at sidde og skrive noget ned på Facebook. Så der er nok lidt mere substans i YouTube. Det jeg elsker allermest ved YouTube, det er det her. Det er et mærkeligt fænomen, men det er jo sådan et slags online fællesskab, fordi du ved ikke rigtig, hvem det er, du snakker til. Egentlig så sidder du bare i dit soveværelse og snakker ind til kamera, og du er fuldstændig alene, og du sidder i de allermest private områder, altså i dit eget værelse. Men alligevel er det allermest offentlige sted, fordi du sidder og snakker med altså potentielt hele verden
for i mit tilfælde er det kun 3.000 mennesker, men alligevel 3.000 mennesker er en hel del mennesker, der sidder og kigger på mig, sidder og snakker. Men ja, det er underligt, men det er det, jeg rigtig godt kan lide, fordi det giver, det skaber en eller anden forbindelse med folk over hele jorden, og det føles som et, ja, som et online fællesskab. Slide together, we generate sparks in our wheels and our hearts. At mange tror nok, det er meget nemt også, det der bare med at sætte sig og så bare fyre et eller andet af, jo. Men det, man skal have selvtilliden også, altså det er også det, som man kan også gå tilbage i min video og se, altså man kan se udviklingen i, hvordan jeg startede ud, altså hvor jeg der sådan stammer mit budskab ud, så at sige, hvem jeg er og lignende, jo. Altså jeg var jo lige knap 20 på det tidspunkt, og så frem til, at jeg nu snart bliver 26, hvor man kan se, hvor meget selvtillid lignende man får foran et kamera. Og så er jeg også overrasket over, at jeg kom til medierne en gang, i hvert fald lige ned til TV2 Østjylland, for noget jeg lavede på YouTube, og startede en kæmpestor kampagne med skrald og sådan noget. Så det er så også det sådan lidt, at jeg kan se, at det har en effekt, det jeg også laver, hvor folk ser det, og så kan der ske sådan en domino-effekt. Og her er så manden, som har valgt at dele svineriet i Aarhus Midtby med resten af verden. Da jeg så kom ned af Vestergade sammen med min ven, så vi, hvor meget affald der lå rundt omkring. Umiddelbart vil jeg ikke sige, at jeg rigtig har noget mål med det. Da jeg begyndte, der tror jeg, det var, fordi jeg rigtig godt kunne tænke mig at være en del af det her, hvad skal man sige, online fællesskab, som jeg ligesom oplevede, der eksisterede. Da, altså, jeg så en hel masse YouTubere lavede deres videoer, og det føltes som om, at de var en del af noget større, som jeg synes var rigtig interessant, som jeg godt kunne tænke mig at være en del af. Og måden, man bliver det er ved at lave videoer. Og så, man finder også ud af, at man hurtigt får en hel masse nye venner, når man laver de her videoer her, fordi man finder ud af, at man har en masse til fælles med en masse mennesker overalt på jorden. Og så på den måde kan man få venner. Men et egentligt mål, altså om at blive kendt eller tjene masser af penge og sådan noget, det er ikke noget, jeg vil sige, at jeg har. Selvom at det rent faktisk er muligt på YouTube. Det er så det, der er sket de sidste par år, at YouTube bliver mere og mere kommercielt, at der er mere og mere forretning i YouTube. Google har købt YouTube, og der er det, der hedder YouTube Partners, hvor man faktisk indgår et kompagniskab og tjener penge på YouTube. I don't know about you guys, but I have my afternoon planned out with my handsome, so I'll see you later. Oh darling, where have you been my whole life? Og der ser man altså en sammenblanding af det private og det kommercielle. Altså også på den måde, at nogen på en måde avancerer fra det private til de tjener penge på YouTube. For eksempel er der mange vlogs, altså videoblogs, hvor folk med tætte mellemrum fortæller om deres dagligdag og har faste fans og lytter og seerskare. At de faktisk har fået forretning ud af det og klarer sig helt fint på den måde. Okay. I make online videos on YouTube, and I'm part of their partner sharing program, mm-hmm. where I get paid through Google AdSense for mm-hmm. making YouTube videos. And Især min nærmeste familie, da de fandt ud af, at jeg lavede de her videoer på YouTube, så var de ret skeptiske over for det, fordi der er ikke rigtig nogen af dem, der forstår, hvordan internettet og YouTube og det her med online venner og sådan noget, hvordan det fungerer. Men fordi det har kørt så længe nu i 4 år, og fordi jeg er så dedikeret, så har de accepteret det, og især min mor, hun er begyndt også at synes, at det er rigtig interessant, og selv begyndt at se en hel masse YouTube-videoer og sådan noget. Og af mine venner, der er der måske flere, der forstår det her med internettet, men der er stadigvæk mange, der synes, det er lidt underligt, hvilket er nok forståeligt nok, fordi det er da ret mærkeligt, sådan at så laver jeg nogle videoer i mit soveværelse, og så kan jeg rejse til England og møde en hel masse venner, som jeg har mødt igennem de her videoer her. Så det er da et lidt unikt fænomen, som jeg tror ikke, der er mange, der forstår, og som der er ret skeptisk overfor, men jeg tror kun, det vil blive mere normalt og mere accepteret i fremtiden. Here goes. Ready? One leg. Oh, yeah, you're not impressed? All right, fine. No legs. There you go. Yeah, you're still... Ja, det er måske lidt cheesy at sige alt, og det er jo heller ikke alt, men det betyder rigtig, rigtig, rigtig meget, alt det her YouTube-noget, fordi jamen, det har defineret den person, jeg er i dag, og det har givet mig så meget, at jeg kan simpelthen ikke forestille mig, hvor jeg ville være henne, hvis ikke jeg havde lavet de her videoer her. Goodbye, friend.